Vi vil her vise, hvordan man forspænder en armtype. Den viste dørautomatik er til venstre hængt indadgående dør. Skru fixeringsskruen ud af automatikhuset. Læg den et sted, du kan finde den igen. Med en skruetrækker drejes aksen ca. 20 grader modsat dørens åbningsretning. Hold denne forspænding fast. Sæt fixeringsskruen ned i hullet oven på dørautomatikken. Du skal stramme eller løsne forspændingen en smule, til fixeringsskruen finder på plads i sit hul. Skru fixeringsskruen helt i. Forspændingen er nu fixeret, og du kan slippe grebet med skruetrækkeren. I den sorte akseladapter er der tænder, som skal passe i både arm og aksel. De tre dele sættes omkring skruen, og det hele monteres, så kun lige spidsen af gevindet er fat. Der findes mærker på både arm og adapter, som skal ligge over hinanden. Skruen spændes løst i. Det kan være en fordel at tydeliggøre mærket på både arm- og akseladapter med en tuspind. Nu ved du, hvor alt skal sidde, og dørstoparmen kan monteres. Skru skruen ud igen. Find dørstoparmen frem og sæt den på akslen. I automatikhuset findes et mærke, som viser korrekt placering. Sæt arm- og akseladapter på plads, så mærker og tænder passer som før, og spænd det løst sammen. Tag fixeringsskruen ud af hullet på toppen igen og sæt den på plads i hullet på fronten, så du har den til en anden gang. Spænd til sidst armen helt fast, det vil sige med en kraft svarende til 50 Nm.